Hallo zusammen und willkommen zu einem Video. Ich kann auch hören, mein Mikrofon von meinem Headset. Ich kann auch nicht mein Airport noch keinen Ende im Mond rein haben. Wir gehen mal gerne in Fall. Ich gehe nicht gerne in den Nagel. Oh, hast du das bedeutet in einem Video? Oh, ja. Den var lidt lav, kan jeg godt høre i sidste video, og det må jeg virkelig undskylde. Og ja, som dagens kommentar, vi har i dag, det er PowerMatK, som jeg står på skærmen lige nu. God video, mate. Har stoppet og slået klokken til, så jeg ikke misser en video. Det synes jeg var en super fed kommentar, der det virker som om, han følger rigtig godt med på kanalen, efter han ikke gider miste nogle videoer, så han slår klokken til os. Så ja, og mig hjælp, vi har fuldsat Mario, som en af hver pot. Nej, ikke en af hver pot, en string og en fire session, og så har vi to keys selvfølgelig. Og så tænker jeg måske, vi også lige kunne tage vores kit i den her video. Ikke også? Jo. Så jeg måske også lige kunne bruge de ting. Så ja. Men ja, jeg kan se, efter jeg begynder at lave Mario episode igen, der kommer super mange, der kommer gode visninger på dem igen i hvert fald. Det kan jeg se, det er noget, jeg gerne vil se. Og så håber jeg selvfølgelig også gerne, at I vil join med IP'en, der kommer til at stå ned i beskrivelsen, som er mario.dk. Ja, yes, så fik vi i hvert fald lige taget vores kits og lagt det nødvendigt ind i PV'et i hvert fald. Så vi har lidt mere, vi kan lige tage de her tre ting, tænker jeg lige. Eller det bliver så fire ting, kan jeg så se. Og så har vi keysen. Og vi tager også lige vores random keys. Kunne jeg fedt, at vi skulle få en jackpot for dem i hvert fald. Så, skal vi se. Vi 300, 300 og 200. Og så fik vi 8 røde og 9 brune mushrooms. En fire system og en strength pot. Og en boost af min random box. Jeg tænker bare, at de ekstra pods kan vi lige lægge ind i enderchesten, og boosteren kan vi også bare lægge ind. Og så tænker jeg, skal vi ikke bare potte det? Jo, lad os gøre. Jeg tænker, at vi potte her. Hvor er du henne? Jeg er lige foran dig. Skal vi tage random? Ja, husk at lægge de der bolds ind i din IT. Fordi dem kan vi jo i sådan... Og der er nogen foran. Jeg tænker, vi går lidt ned bagved. Og når vi dør næste gang, eller når vi visse dør, eller det gør vi. Det kan vi ikke sige, at vi ikke gør i hvert fald, hvad? Det er sådan... men hvis vi dør, så, og når vi dør, så kommer vi lige til at gå rundt og tage den her... måske klare nogle missioner, tænker jeg sådan lidt. I hvert fald. Men ja. I vinder godt, jeg har fået selv en ny mikrofon sådan lidt. Og jeg har også købt en ny skærm faktisk, det kan jeg ikke lige sagt, men det har jeg. Det skal meget gerne komme her i morgen. Hvis jeg ikke lige tager helt fejl, så skal jeg gerne komme her i morgen, når det er torsdag. Og jeg vil lige sige PowerTech.dk som eller PowerMat.dk som var dansk kommentar i dag. Jeg vil sige tusind tak, fordi I fortsatte med, at vi skulle lave dansk kommentar. Var det dig, Hjalte? Oh. Var det dig? Nej, der står en OP der. Åh, der er en der. Jeg skal lige op ad ravinen. Okay, der kommer jeg i hvert fald op. Jeg flyger bare. Ja, det går på. Åh, de kommer mange. Ja, nu kommer de alle sammen søst. Bare løb væk, Hjalte, vi har fire system. Og lidt ærgerligt, vi ikke lige rammer. Jeg fik den ene. Så hjælp mig også godt. Ej, et ball in wet spang var bare sidst. Hjælp mig også godt. Jeg kommer. Hvor var ikke du der på ham? Det gør jeg nok. Jeg er død. Ej, jeg ved det. Jeg tror jeg er ham. Jeg tænker lige, at i hvert fald, jeg lige sætter nogle missioner i gang. Så måske lige kunne tjene lidt penge på det i hvert fald. Missioner, så tænker jeg, og den er i gang automatisk, den der. Så tænker jeg lige daglige missioner. Den er klar. Klik her for at starte. Okay. Du skal starte daily mission 2. Hvad skal med den? Skal aflevere 10 prune mushrooms. Den kan vi jo lige gøre. Vi har 20. Så tænker jeg lige, at vi afleverer dem. Ej, det måske. Og så fik vi 250 af dem. Og så sagde vi lige, hvem er lidt med at åbne menuen. Okay, daglige missioner. Og så skal vi vente 24 timer for at åbne en ny. Man skal ikke være de cut til, hvad den interagerer på. Det tænker jeg i hvert fald lige. Så er vi tilbage, og I kan nok se den her daglig key lige fik, som jeg ikke lige selv lavede mærke til før. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg ikke lige gør. Men det gør jeg i hvert fald ikke lige. Så jeg tænker i hvert fald, den kan vi lige tage og åbne. Så
Så tænker jeg bare lige, at vi åbner den. Skal vi se, om vi kan få nogle gode ting i hvert fald. Det var meget nice. Jeg fik kul. Det er dårligt, som jeg kan få. Yep. Nå, Mjelle, er du klar til at jump? Jo. Så tager vi bare random TP, eller skal vi bare hoppe ud? Kan vi ikke bare tage noget random TP? Jo, det er mest sikkert, ikke? Det gik meget godt sidst. Ja. Vi overlevede i hvert fald lidt tid i forhold til, hvad vi plejer. Jeg spawnede lige foran sporet. Jeg spawnede ravinen. Okay, bag Astravinen. Base. Jeg tænker, jeg løber ned til det lille mellemrum der, når man kan... Eller, hvad skal man kalde det? Det der lille så, hvor man kan løbe ned i hvert fald. Det er da også en runde, han er enchanted. Jeg bliver... Det er sådan en runde, han er på mig. Skal vi sige Team Sanja? Ravine. Det kan være. Okay, jeg kommer. Hvor er han henne? Han er nede i ravinen. Okay. Han prøver at komme op. Oj, der er med, det fik ham ned. Han er... Han er... Jeg tænker bare, at vi lige er værd at gå for ham. Han har det der i Bobust ting med. Okay, der er mange enchanted heroppe. Så er det værd at gå for ham. Jeg går for en af dem. Jeg døde allerede, mand. Jeg kan se, at man kan ikke, man har ikke en chance, når man bare jumper Mario. Alle er evigt dernede. Vi er ikke til vi tager sidste gear i hvert fald. Så er vi tilbage, og vi har den sidste gear på, og nok også det sidste gear på. Det bliver nok det sidste gear der. Det, I kan nok se, man har ikke en større chance. Og jeg må undskylde, at vi dør sådan meget, men... Man hedder, vi tog til Eevee i den første video, vi kan ikke blive ved med at se Eevee. Og tog vi den notch i sidste video, sådan bare lige for at få, så det måske bare lige skete lidt i videoen. Og det kan vi ikke bare blive ved med at gøre. Vi kan måske gøre det en gang med dem, men det skal jo ikke ske i hver video. Husk at like os op, og det må jeg meget gerne. Hvis I ikke har subscribe i hvert fald, så må jeg meget gerne gøre det, og hvis I subscriber, så må jeg også meget gerne slå klokken til, så vi får en notification hver gang jeg lægger en video op, eller streamer, eller et eller andet. Så det var super fedt, og så må jeg også meget gerne like videoen, hvis I kan lide den, altså. Det vil jeg sætte super stor pris på. Kan vi, skal vi sige 40 likes, Hjalte? Ja, yeah, det vil godt, Jeg dør ned bag igen. Jeg ser dig. Vi skal have borgsøst, han er... Jeg vil lige komme med... der ligger en random. Jeg vil komme med, kom ned, med noget bag... Okay, Oscar. I tager ham. But he er noget mig, er du? Okay, jeg døde også der. Jeg tænker, at vi lige... Skal vi lige købe en af hver key og lave nogle coinflips? Vi kan lige lave en coinflip. Jeg laver lige en markedmaskine i hvert fald til at starte med. Okay, der, og så føler vi bare lige lidt penge ind. Der, 1000, og så lige sige, vi vinder. Kom så. Vi har sat så 1000. Det var meget nice, hvis vi lige vandt. Kom så. Det går også tid for den, men sådan. Ej, vi vandt simpelthen ikke. Jeg prøver lige en enkelt gang mere. Og I kan jo også, hvis I vil prøve at sætte chancen for at lave sådan bedre. Så kan vi komme ned til, hvad hedder, Mario-maskinen og lave spæt. Køber jeg lige et par keys i hvert fald. Der tager vi begge to også, desværre. Men ja, jeg tager i hvert fald lige et par keys her nu. To hver i hvert fald. Og ja, I må også undskylde, at vi dør hele tiden. Eller vi dør ikke sådan lige med sammen, når vi gør, men vi når lige at få et par kills. Vi får lidt action, men vi dør så også. Det er lidt uheldigt. Så hvis I gerne vil hjælpe os sådan lidt med at få reaction bedre, så kan det være, at vi kunne lave et team, sådan, hvor vi konverterer jer til det. Så kunne I eventuelt hjælpe os, når vi sådan jumper. Det kunne jeg være meget nice for. I alt det kommer nu ned, kan sige, når så slutter vi videoen af. Ja. Så ja. Eller inden vi slutter videoen af, skal vi så ikke lave et par 3K flips? Jo, jeg har ikke 3K, det er så fint. Laver du nogle trækker? Ja. Der tog... Op og... CF3. Op og...
Åh, oh, dengang var det mig, der vandt. Det er 3.000 etter. Godt så. Nu skal jeg lige gøre ligesom du gjorde de sidste par gange. Nej, det... Nej. Yes. Jeg tror bare, jeg stopper her. Etter. Okay, skal vi tage et... Skal vi tage et... Sidste. CF3... CF. Og jamen, jeg har lavet... Åh, oh, kom så. Ja! Okay, så tager jeg lige ham her til every person, så kan være, han kan være lidt heldig. Nej, det vandt jeg så. Nå. Men jeg tænker, skal vi slutte videoen af nu, Hjalte? Ja. Så jeg vil sige mange gange tak for at se på den her video. Husk med like, subscribe til kanalen. Og så slå meget gang klokken til, hvis I vil have notification til. Hver gang jeg uploader en video. Og så har Hjalte faktisk også en YouTube-kanal, I kan gå og subscribe til. Hvad hedder den? Den hedder Hjalte TV. Der kommer scripting-videoer ud og forskellige tutorials snart muligt. Okay, skal vi se. Hvor mange subs har du lige nu? 3, skal vi... Ja, 3. Okay. Så skal vi sige, hvis du rammer 75 inden ugen er omme, så begynder du at lave videoer. Ja, det kan vi godt sige. Så, så begynder der at komme videoer, så kan det være svært, at han kan optage noget pp, når vi pp'er her. Så kan I se det på hans synsvinkel. Så 75 subs inden den, hvad er det så? Hvad, det er så den 21. Eller så det er så den 22. Det der, hvor den nye uge kommer. Så hvis Hjalte rammer det, 75 inden der, så laver han, begynder i hvert fald på YouTube, det kunne være meget nice, så jeg vil sige mange gange tak for at se med den video, husk med like, subscribe til kanalen, og jeg læser linket ned i beskrivelsen. Ej.